Jeg tror, der er en 30-40 km hen til en lidt større by, hvor jeg har udset mig en bed and breakfast til 33 €. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan få en overnatning i, og så få et bad. Ja. Uvaga, det betyder advarsel, men resten, det aner jeg ikke, hvad det betyder. Men ikke, jeg kan køre der alligevel. Det prøver jeg i hvert fald. Altså. I mange af de små flækker, der er der sådan nogle store boligblokker. Det må vi få russertiden. Jeg er på bombetræk igen. Det er i hvert fald bedre end brosten. Ja, så er jeg havnet på bed and breakfast. Jeg har det vist for mig selv her. Udsigten, det er ikke noget at skrive hjem ud. Ja, så har jeg lige forladt min overnatningssted. Klokken er 5:13. Jeg er på vej igen. Jeg tror, det er dag 7 eller sådan noget. Jeg begynder efterhånden at miste fornemmelsen af, hvad dag det er. Men det er i hvert fald næste dag i forhold til i går. Så glemte jeg lige at nævne, det er en 16-17 grader varme her fra morgenen af. Det er derfor, jeg er i sommertøj. Ja, det er ikke alle veje, det er lige gode. Så er det godt, man er fedt dæk på. Ja, det er en lang skovtur, jeg er ude på. Nu kommer det vist en rigtig vej om 1,5 kilometer cirka. Ja, nu har jeg kørt en 8-9 km på de skovveje her, det ser ud til at fortsætte. Men jeg kan ikke stoppe. Jeg er nødt til at holde en vis fart, ellers det er jo simpelthen et af myg. Det er bare med at holde hjulene og rundene her. Så kommer jeg endelig ud på en asfaltvej. Der er en masse vejarbejde på grund af en motorvej, de er ved at bygge. Jeg har lige været igennem en masse motorvejsbyggeri, sandkørsel og alt muligt. Men nu er vi forbi det. Det her det er en ældre motorvej, jeg har heroppe. Og jernbanen til den anden side. Men nu trænger jeg til at besøge en butik, fordi jeg har slet ingen mad tilbage. Jeg spiste det sidste cornflakes her i morges. Og det er 27 km siden. Ja, vi skal have brændt noget tid af. Dengang jeg lærte ruten, der sørgede jeg altid for, at den kom omkring supermarkederne i de byer, jeg kom igennem. Så jeg ikke behøvede at lede efter dem. Så jeg tænkte, at hvis jeg bare følger ruten, så kommer jeg nok lige forbi en eller anden supermarked eller butik. En biodonker. Men jeg ved ikke, om de er selv slukket. Det er godt nok lyst inde. Vi kan forbi der. Hey, de åbner først kl. 8, kan jeg se. Den ser også rimelig lukket ud, hvis den overhovedet åbner i dag. Så viser det sig som, at de ikke åbner alligevel. Jeg ved ikke lige, hvad det der Nets Handover, det betyder.
Der står der fra 8 til 22. Men det gælder åbenbart ikke i dag. Så, der kom jo hverken butik eller tankstation, så vi vil se om det er bedre held i den næste by. Ja, der er godt nok en tankstation derovre. Det er over på den anden side motor. Det er ikke nemt at komme over. Plus at jeg synes, den ser lidt mørkt ud. Jeg ved, om den overhovedet er åben. Jeg tror, jeg prøver at køre ned til den tankstation alligevel. Jeg kunne se nogle lys, da jeg kom lidt længere frem. Så. Der er lys i loftet derinde, så må ikke det lykkes nu. Jeg går lige til nogle kiks, og så en kage, der er ved at blive varmt derinde, så kan jeg lidt igen. Hvad har? Jeg ved, om jeg får den spist. Nu skal jeg bare have fundet ruten igen. Jeg vidste nok hernede. Nej, det var. Ja. Nu er jeg sgu forvirret. Det var da en anden vej. Det tænkte jeg nok. Sådan. Klokken er 9:30, og jeg har kørt 47 km. Kom der en med en bus, det er et godt tegn. Dino. Den ser også lukket ud. Så er det slut med asfalten, ser det ud til. Jeg har ikke været råd til at asfaltere det sidste her. Nu ser det ud til, at det skal ud på en stor vej. Men det er heldigvis en god rabat, så det går nok. Så er vi på vej ind i den store by, Oxytyn eller sådan noget i den retning. Jeg tror, vi på et tidspunkt forlader alt det motorvejshalløj. Der er en fatbike. Kommer der en fatbike mere, der er det godt, der vist. En mega spændende by. Alle lyskrydsene er til synligheden gået i stykker. Nu har jeg jagtet sådan hele dagen. Så det er jo lige godt utroligt. Nu har jeg kørt hele dagen uden at finde en butik, der var åben. Jeg har lige været inde og købe for 500 meter siden, der har jeg været inde og købe noget på en tankstation, så noget et eller andet snask, så jeg det mindste havde lidt at spise til i morgen. Så kører jeg 500 meter mere, så er der en butik, der er åben. Så nu er jeg i hvert fald tanket godt op. Jeg tænker, jeg er nok til i morgen også. Den smager nu da egentlig godt, den her. Selvom den er kold. Der er en butik mere, der er åbent lige derhen. Men jeg skal ikke have noget. Jeg skal bare have min t-shirt på igen, for det er godt nok blevet koldt.
De der 25 grader, de holdt ikke ret længe. Det ser også ud som det kunne begynde at regne. Ja, sikkert de unge, de kan. Jeg tror, jeg er ved at få tunnelsyn. Så er det dag 8. I går fik jeg cyklet 102 km. Selvom jeg prøvede på at holde lidt igen. Det skulle jo kun have cyklet 65, som I nok husker. Men det betyder så, at i dag så skal jeg kun cykle 60. Og det ved jeg godt, det kan jeg ikke forholde, så jeg overvejer bare at cykle det, jeg har lyst til. Og det er nok omkring de 100-110 stykker. Og så holde en dag eller to fri et eller andet sted i stedet for. Det er godt nok svært kun at cykle 60 km om dagen. Jeg har kørt omkring 30 i dag allerede, og så inden klokken er 8. Temperaturen er 12,3. Og det skal blive op til 25 i dag. Nu er der i dyen. Så skal man lige have en lille båd. Det er nu hyggeligt at cykle igennem det polske landskab, når solen skinner. Det her det er perfekt til en lille pause. Jeg skal lige have noget æbledrik over. Nemt kan jeg komme til det, når jeg cykler. Selv i de helt små landsbyer, der er nogle enorme kirker, der er blevet bygget. Man har været gået rundt på pengepungen dengang, for de fattige bønder. Støt og roligt sejler vi igennem landskabet. Temperaturen stiger. Vi er nok oppe på 15 grader nu, tænker jeg. Så er jeg lige provianteret i en by. Så lige vi kører udenom. Nu er jeg ikke nemt at holde balancen inde på den strive der. En lyncamp her i en skov med en masse myg. Hvad hedder det? Oversejl, det skal lige tørre lidt mere. Det er ikke ret langt fra vejen.
Men folk de kigger jo ikke, altså når de kører bil, så kigger de bare lige ud. Så. Det er lidt tidligt, men jeg har allerede kørt 90 km, så klokken er omkring 2, tror jeg. Så det bliver tid til en eftermiddagslur også. I kan se, hvor langt jeg er fra vejen. I kan se bilerne kører forbi deroppe. Men nu er det godt nok ind i teltet, for jeg har fået 150.000 lykkestik, tror jeg. Det er tidlig morgen. Klokken er 4:46. I går der fik jeg kørt 88 km. Og jeg holdt allerede ved 2-tiden, fordi det var for langt til den næste skov, så det ud til. Og det var jeg da heldig med, fordi klokken 3 der kom der en tordenby med regnskyld og alt muligt. Så. Men der lå jo inde i teltet, så det var godt nok. Det har været den her dejlige super cykelsti de sidste nok 15 km. I går der kørte jeg helt utraditionelt kun 1 kilometer på grusveje, skovveje. Alle de andre dage, det har været sådan halv om halv. Polakkerne, de er tidlig folkefærd. Tit og ofte er der rigtig mange mennesker ved busstoppestederne klokken 5 om morgenen. Der kører en bus der. Og alle supermarkederne, de har som regel åbent klokken 6 allerede. Der har vi bynavnet Kvitsyn, eller noget af den stil. Ja, det er bænke nok, men vi finder en, der er sol på os. Det er nok lidt svært her så tidligt om morgenen. Og nu kommer vi åbenbart til en anden bydel. Så er vi nok ude af den store by. Nu må vi se, om de har en bænk, der er sol på. Ja, det er der vist lige herinde. Nu vil jeg se, om man kan lide menuen. Ja, vi kører op på en dæmning, ser det ud til. Og jeg tror faktisk, vi skal over den bro der også. Det ser ud som ruten går den vej. Så må vi se, hvordan vi kommer der. Det er vist ret nemt at komme op til den bro. Der er en cykelsti deroppe. Ja, så kommer jeg op på toppen. Det er godt nok også en bred flod, man skal over. Jeg ved ikke, om I kan se det på videoen, men langt derude det fjerne, der går broen stadigvæk. Ja, så kommer jeg ind i skoven igen. Skovveje. Og det er markant koldere herinde. Kommer der vist en lille landsby. Dobra. Det var godt nok ikke meget plads. Det kan lige nok det her.
tror sgu da, det ender med en grusvej. Jeg synes, jeg kan se noget grus forude i hvert fald. Det er sgu nok for varmt hest. Nu skal han trøje af. Så blev der lidt mere for myggen at gå fat i. De skal jo også leve. Tror jeg nok. Nå, nu er der kommet videre. En lille idyllisk sø. Kunne det godt være, at man lige skulle holde en lille pause her. Ja. Hvor satan er det der råd, mand. Ej. Det kunne jeg sgu ikke lige se. Polsk idyl. Men det skal den vej. Og ja, jeg er begyndt at sidde ned igen, for bukserne er blevet tørre. Jeg skal passe på med at gå i cykelbukser, det giver et nervesår. Men ellers triller vi videre her i skoven. Jeg tror, vi skal have en pause herude i det åbne. Der er nok ikke rigtig nogen myg herude. De her mærker på træerne, de er simpelthen overalt. Hver eneste skovvej, der er der sådan nogle, der er så forskellige farver, og jeg tænker, at måske hvis det følger de samme farvekoder, som mountainbikerne de har i Danmark, så er grøn det nemmeste, og blå den lidt sværere, og den rød den lidt sværere, og sort den allersværeste. Lastbilerne, de har også tit, de har siddet fast, kan man se. Vi er cirka 1,5 kilometer ind til noget, der hedder Lesna. Jeg håber, det er en by, ja. Jeg håber, den har en butik, for vi kunne faktisk godt trænge til at få noget mere at drikke og noget mere at spise også. Det passer godt på deres støde her i Polen. Der er altid frisk blomster på alle gravene. Jeg ved ikke, om det er noget, man betaler sig fra.
flyttede der i 9 eller 10. Jeg havde fundet en plet her, hvor jeg ikke forventer at blive opdaget. Men jeg skal lige have tørt mit telt, og mit ligger under der alting oversag. Så er jeg klar til at krybe i telt. Der er næsten ingen myg her, mærkeligt nok. Så... Men det gør jo ikke noget. Jeg kom op på 97 km i dag. Hvoraf jeg tænker næsten de 45-50, det har været skovveje og grusveje og sådan noget. Klokken er cirka 34, og jeg er på vej. Det har regnet lidt i nat, men det skulle holde tør at være de næste par timer i hvert fald. Så der er lige sådan en lille resteplads. Af en eller anden årsag, så er der nærmest ingen myg her. Der plejer altid at være masser af myg. Jeg tror godt, jeg kan få lov til at spise min mad i fred. Så og hylen der. Det går stejlt opad her, jeg er nødt til at trække. Så har vi set det med åbenbart den her fabrik, tvivl om de ejer nede i Polen. Ja. Så ved man, det er stejl, når der er trapper ved siden af. Nu ser vi, om jeg kan komme op. Ja, jeg skal mere til. Det er alligevel første gang. Bilerne de får grusvej, men cyklister de bliver ved med at have asfalt. Det har jeg næsten nu aldrig oplevet før, tror jeg ikke. Står der 5-6 stykker. Godt. Det kan ikke være rigtigt.
Det er til en sværvej. Jeg tror jeg lige snupper ud til hovedvejen. Ja, så har jeg lige fundet en klud, så jeg kan bruge til at rense kæde med. Og kluden, ja, den lægger vi bare tilbage, hvor vi fandt den. Det vil sige, det gør jeg normalt. Men den her gang, så er der tilfældigvis en skralderspand lige her. Så kan man jo lige så godt putte den der i. Så er en ren ny kæde, eller i hvert fald ren. Sådan en trepladet solpanel bagpå, uden på min bagage. Og den har 2 strømudtag. Den ene den går ned i tasken her, og så ned til en powerbank. Og den anden den går rundt her, så herop, så op til min GPS. Når GPS'en ligesom nu faktisk er oppe på 100%, så kan jeg tage den af, og så måske sætte den til min telefon eller noget andet, jeg vil have opladet. Og så når jeg har gjort det et stykke tid, at den måske er kommet ned på 80%, så sætter jeg den til igen, og så får den mere strøm. Og det plejer at virke upåklageligt. Men det er knævet lidt her i Polen, ikke fordi det ikke har været sol nok, men fordi den rute, jeg har lagt, den foregår mest i skove, hvor der er mest skygge. Og ude på landet, der har der været rigtig mange landeveje, hvor der er træer på begge sider, som alléagtige træer og buskager. Så det er faktisk næsten ligesom at køre i en skov. Så panelet har ikke fået den sol, som den burde. Og derfor har jeg sådan lige så stille mistet strøm, i stedet for at holde ved lige. Men i Danmark for eksempel, der er der ikke nogen problem. Der kan det sagtens. Nu gør jeg også det, at min telefon den er normalt slukket om dagen. Den er kun tændt om morgenen lige 10 minutter, eller sådan noget, og så om aftenen 2-3 timer, hvor jeg surfer lidt rundt. Men altså den slukket. Så det eneste, der kræver strøm, sådan set, det er min kamera og min GPS. Splinte ny cykelsti. Lige i dag er det godt at køre i læren i skyggen her, for det er 27 grader.
Og der er lige en gammel mølle derovre. Jeg kan da vist godt blive enig om, at cyklen den er blevet beskidt. Alt det mudderbad, jeg kørte i før. Det er snart ved at være et par timer siden. I mit strømper og sko. Det er også noget, der er løgn. Det er lidt fugtigt i det. Ja, så har jeg slået lejr her igen. For 4. gang. Vi befinder os 11 km fra færgen af. Jeg kan vist godt nok til at sige 20 km sidste gang, men det er altså 11 km. Så turen den er snart slut. Ja, så er det tidlig morgen igen. Og det blev så den sidste dag i Polen. Jeg tror kun, jeg har 11 km ind til færgen. Jeg har fået kørt 1200 km cirka her i Polen. Og jeg har ikke haft nogen uheld med cyklen. Ingen punktering eller noget som helst. Så det er bare at køre som det skulle.